det gør jeg. Jeg står klar med Peter Ross, en trippende fanformand, vil jeg næsten tillade mig at sige det, Peter. Hvordan har du det som fanformand forud for det her vigtige opgør mod Brøndby? Mildest er ikke særlig godt overhovedet. Alle spændinger i kroppen kører rundt på mig. Det er en hård dag at komme igennem, når man først er på arbejde og har en bustur herovre på lige godt 4 timer. Man har ligesom en masse energi, man skal kanalisere ud nu. Men det virker næsten på dig som om, at du glæder dig lidt til, at den her kamp den rent faktisk er overstået. Paradoksalt nok, ja. Det er sgu frygteligt at stå over på tribunen de næste 90 minutter, for man kan ikke gøre noget som helst for at påvirke kampen inde på banen. Det er hårdt at komme igennem. Rigtig hårdt. Du sagde faktisk til mig lige inden vi gik på, at det havde knebet ret meget for dig at sove de seneste par dage. Altså er det ret hårdt at være FC Midtjylland-fan lige i øjeblikket, til trods for, at I ligger der, hvor I gør? Ja, især når man er formand for, der er rigtig mange praktiske ting, der skal tages hensyn til i øjeblikket. Med en potentiel guldfest. Potentielt rigtig stor tryk på den sidste kamp i Haderslev, hvor der skal arrangeres en rigtig masse ting til. Så det tager rigtig mange af ens tanker. Jeg tror, jeg har nogle kollegaer, der sidder og kigger med nu. Jeg vil gerne undskylde til dem for at måske ikke have været så tilstedeværende på arbejde de sidste par dage. Der kører rigtig mange ting i tankerne. Men er det sådan, at I fans begynder at tør tro på det her guld? Lad os snakke om 90 minutter. Jeg vil rigtig gerne have den her kamp overstået nu. Jeg havde håbet på, at Nordsjælland kunne gøre et eller andet ved OB i går. Der var man bare komplementere OB. De spillede en fantastisk god kamp og vandt fuldt fortjent. Og jamen, hvis de slutter af med at vinde de sidste 3, så har vi en stor opgave foran os, klart. Men jeg tror ikke, at det er umuligt på nogen måde. Jeg er fuld af fortrøstninger. Jeg snakker med nogle af spillerne, der sidder på bænken heroppe bagved, og der er optimisme. Du får lov til at feste sammen med de andre FCM-fans ude på udebaneafsnit. Tusind tak for det, Peter. Man kan godt forstå, at nerverne er lidt flosset, stakkels fans der, selvom at det er en positiv angst. Fodbold er følelser, det får vi jo tydeligt bevis for her, ja. Men, altså det er meget typisk, og jeg synes egentlig også, at fankulturen ændrer sig sådan forholdsvis langsomt, men fremad mod, at nu har vi en veltalende formand her. Altså, jeg synes, der er meget sympati rundt omkring, og lige det, at han kan stå og rose OB også, det er gode karakterer, han får der.